Hej, jeg hedder Nadja, og jeg har været praktikant i Group M, som er Danmarks største mediebureaugruppe, mens jeg studerede markedsføringsøkonom her på CBH Business. Jeg har valgt at indstille Group M til årets CBH-praktik, da jeg mener, at de havde et rigtig, rigtig godt praktikforløb. Det var meget velorganiseret og meget struktureret. Vi er en del praktikanter, der starter 2 gange årligt, og på den måde starter du allerede med at danne dig et lille netværk. Jeg sad som paid search specialist derinde, og Group M har en tendens til, at jo mere proaktiv og jo mere lyst du har til at lære mere, jo mere ansvar får du rigtig hurtigt. Det resulterede i, at jeg blev semansvarlig på mine egne kunder i den afdeling, jeg sad i meget hurtigt. Og det har givet mig rigtig meget læring, jeg kan tage med videre. Så derfor så har jeg valgt at indstille Group M som årets CBH-praktik.